og boliger og alle mulige kreative fag og du ved, plads til det hele. Ikke? Og, ja, men planer har man jo altid haft i København, ikke? Store planer, ja. Tænk på den der frygtelige plan om ringvejen rundt om søerne der. Ja, der er nogle ting, det er godt skruet. Eller søpavillonen, der skulle laves om til alt muligt. Den er aldrig blevet til andet end en træbygning. Ja. Nu skal vi jo her på Vesterbro have metrostation. En i Enghave, på Enghaveplads, hvor vores elskede kastanjetræ bliver fældet. Og så en oppe i den anden ende, oppe ved Hovedbanegården, lige hvor jeg selv bor. Ja. Så det er jeg personligt meget ked af, men det er jo fremskridtet. Skal vi gå lidt videre? Ja. Lad os gå herover i solen, ikke? Nu er vi ved det, der i gamle dage hed Alsgade skole. Og der er nogen i din familie, der er gået der, ikke? De har gået på den, der ligger ved siden af, som hedder Ny Carlsbergvejens skole. Ja. Der gik både min mor og min moster. Ja. Og de havde på det tidspunkt en lærer, der hed Merete Petersen, tror jeg, Karen Margrethe Petersen. Ja. Og jeg husker, min mor tit fortalte, at hun havde givet hende en sveder, fordi hun havde kommet til at knække sin blyant, altså min mor i rillen der ved den her træpult, der var. Ja. Men det interessante var, at hun blev så senere skoleinspektør ude i Vandløs på Katrindagsskolen. Er det så ikke hende, der hed Merete Nordentoft? Ja, det var hendes efterfølger. Og det var hendes efterfølger? Okay, først den ene. Ja, den ene og den anden. Ikke? Ja. Og der var hun jo en fin dame og så videre. Men mor fortalte nogle gange den der historie Ja, hun gav hende en sveder. Ja, og det var så fordi mor sagde, jamen det var ikke min skyld, det var jo den der dumme Riles skyld. Og så noget ville hun ikke høre. Så fik man en eftersidning. Men så skete der det. Ja, der var børn her omkring os. Ja, det er der. Så skete der det, at da jeg havde sådan en ekstrauddannelse som skolelærer, der fik jeg et vikariat som musiklærer her på skolen. Ja, det var meget pudsigt. Som nu hedder Vesterbro Ny Skole. Men der var også nogle søde børn, men jeg kan huske, at forældrene, de var ikke så glade for det der musik, fordi jeg husker, de sagde ved et forældremøde, kunne børnene ikke tage sig noget mere fornuftigt til, end bare sidde og synge? Sådan noget. Det var jo lidt svært. Eller lidt regning og matematik. Ja, regning og matematik, det var mere vigtigt, ikke? Så de havde ingen forståelse for det kreative? Nej, og heller ikke for, men det vidste man jo heller ikke dengang, at musik faktisk, at beskæftige sig med musik, det udvikler altså også sansen for både at læse og skrive og gøre alt muligt andet, ikke? Så det var da en lidt snæversynet holdning, men altså... Nå, men sådan var forældrene. Sådan var det også på min lærer og forældre, de er ikke altid de bedste venner, eller har de samme del af de samme synspunkter. Nej, det er det der med, at de er så bange for, at der ikke bliver lært nok, ikke? Ja. Især når der er sådan noget, som nu om stunder hedder valgfag, ikke? Der kan man netop bruge nogle af de kreative fag. Ej, så vil de gerne have, at der er ekstra matematik, eller ekstra læsning, eller skrivning, eller... Så det er lidt synd, for det er jo rigtig vigtigt for børn. Og jeg har også en kæphest, der hedder tysk sprog og kultur, som jeg stadigvæk studerer. Ja. Men det er jo virkelig helt ud af folkeskolen. Ja, det er rigtig synd. De skal jo lære engelsk alle sammen. Det er kun engelsk. Ja. Og latin er også på vej ud af gymnasiet. Altså så det bliver til, som vi hørte før, Angelgade i stedet for Angelgade. Angelgade, ja. Og der er ingen, der ved, hvorfor den hedder Angelgade. Nej, der var så heller ingen, der vidste, hvorfor den hedder Angelgade, men det var altså på grund af Tyskland, ikke? Det er på grund af Tyskland, ja. Og Alsgade, det må også være nede fra Als, ja. Skal vi gå lidt videre? Ja, det skal vi da. Det skal vi. Ja, og pusse. Ja, det er også men nu er vi jo i Enghaveparken, og det er jo en dejlig park, som bliver rigtig meget brugt. Kom du der også som barn? Der er blomster og græs og alting, men det, der var attraktivt for mig, det var ikke noget med blomster eller noget. Nej, det var den her asfaltbane, fordi der kunne man lege små biler, sådan nogle trædebiler, man kunne køre rundt i. Så der stod sådan en mand deroppe, ligesom en pølsevogn eller bådudlejning, og så holdt der en række biler, og så kunne man vælge den, man nu kunne huske, var sidst var den bedste. Ja, for de var sikkert ikke alle sammen lige gode. Nej, det var de ikke. Men han stod også og reparerede dem, hvis de gik i stykker. Ja. Og holdt øje med, at der ikke var nogen, der misbrugte dem. Der ødelagde dem, eller... Og så kørte vi jo rundt her, og det var altså alle tiders. Ja. Synes jeg i hvert fald dengang, at sidde der i sin egen bil og køre. Ja, jeg følte sig stærk og stor. Og så sad der, hvor der sad en masse kvinder, der sad morfar så og kiggede på og klappede lidt. Og
faldt i snak med folk, han kendte. Der sad din morfar så og holdt øje med, men i dag bliver bænken jo også brugt rigtig meget. Ja. Og det er meget ofte ældre muslimer, der sidder her og hygger sig. Ja. Og sikkert holder øje med deres børnebørn, ligesom det foregik dengang. Nu er der lidt stille nu, fordi børnene ikke kom hjem fra børnehaven. Men Enghaveparken bliver fortsat brugt rigtig meget. Jo, men altså, der var også sandkasserne derinde, de var også sjove at lege med, og hvad det ellers var, ikke? Det er jo sådan børnenes hjørne, ikke? Og så er der sportshjørnet derovre. Ja, det var lidt senere. Men det, der nok er mest berømt for Enghaveparken, det er jo den der fine muslingskaldsscene, som de øvrigt har renoveret her for et par år siden. Tidligere var den gul indeni, og nu er den, nu er den hvid. Og ved du hvad? Jeg kom her mange gange, og jeg så aldrig nogen lave noget op på den scene. Er det rigtigt? Ja, det ved jeg ikke. Det har jeg set mange gange. Ja, men det har måske været senere. Ja, i dag. Ja. Så derfor, da jeg havde tænkt over det i mange år, og var begyndt at optræde selv, og blandt andet sammen med min ven Hans Frejlesvig, der er en dygtig musiker og sådan noget, og som boede deroppe med sin familie herude, så enedes vi om, nu skulle den altså bruges til noget fornuftigt. Ja. Så vi fik så tilladelse til at lave et show her en aften. Ja. Og vi satte plakater op, og vi fik nogle venner til at komme med lys og lygter og mikrofoner. Og så lavede vi altså simpelthen en hilsen til Vesterbro. Med forskellige tekster og sange. Og hvornår var det? Sådan årstalsmæssigt? Det har været omkring 1980. Ja. Lidt før og lidt efter. Vi lavede det 2 gange. Og jeg egentlig synes, det var dejligt. Og så kunne kvittere lidt for, at vi begge to var glade for at kende Vesterbro og komme her. Og sådan. Og det blev nogle altså jeg husker, det var blevet helt mørkt, ikke? Og der var lys på. Og, meget stemningsfuldt. Der kunne man altså se, hvor meget det kunne gøre sig. Og det undrede altså mig godt nok, at den ikke blev brugt? Jeg ikke vidste af, at den blev brugt til andet. Men måske nogle søndagskoncerter, det ved jeg ikke hvad. Ikke? Men måske skulle du slå kluden sammen med Erik Clausen, for han ville jo så gerne starte de her asfaltballer igen. Ja, det kan jeg godt synes. Han var en sjov idé. Da vi optrådte sammen og så noget. Så talte han meget om ballade. Også balladen, der var hernede på et eller andet tidspunkt i 60'erne. Det er jo sjovt at høre om gamle dage, men det er også rart at vide, at parken bliver brugt rigtig meget stadigvæk. Ja. Fordi du er måske ikke klar over, men her på Vesterbro, der har vi meget lidt grønt areal per indbygger. Jeg tror, det er 2,5 kvadratmeter per næse. Aha. Sammenlignet med, at gennemsnittet for København er 50 kvadratmeter. Så til de få små åndehuller, der er, de bliver brugt og værdsat. Og nu er vi jo nået til Valdemarsgade. Hvad er dit forhold til Valdemarsgade? Ja, Valdemarsgade, det er meget sjovt. Det er jo en af de gader, man kan stave til. Matthæusgade og Øslærgade, Revenlovsgade også kan være et problem. Valdemarsgade, jo. Ja. Det er sådan set mine fastersforældre forhold. Ja. Og det er ikke det er min mors fastre. Ja. Men jeg kan dem også nogle bare faster, damer, men grandfaster. De boede heroppe. Ja. Det var 2 søstre, og de hed Tora og Tyra. Tora og Tyra. Og de havde så delte en lejlighed i al deres tid. De var ungmøer hele vejen. Ja. Og de sang her i Matthæusgades kirke. Og de var med i koret simpelthen. Ikke? Og gik meget op i kirkelige handlinger og kristendom, og var med i KFUK forhåbentlig, ja. Kristelig Forening for Unge Kvinder, og det var de højt op i årene. Altså. Ja. Men jeg tror ikke, man bliver smidt ud af KFUK, selvom man bliver ældre. Nej, og de var jo så stadigvæk single, som man vil sige i dag. Som man vil sige i dag, Så kom der meget og deltog i den slags. Ja. Og det var også sådan, det lagde lidt en dæmper på stemningen til de